Jeg kommer fra liberal centrisme. Jeg kommer for at snakke mere om ansvar. For hvad er ansvar egentlig, og hvad forventer samfundet af dig? Kom on. Hjælp din nærmeste. Sikkert der er en uddannelse. Hjælp dit samfund. Til ansvar for miljøet. Udlev din drøm. Der må være hul i posen. Hjælp hinanden. I liberal centrisme går vi ind for trygge rammer til folket. Men det er kun vores ansvar, også samfundets. Sammen kan vi gøre en forskel. Velfærd kan nemlig ikke måles på kontrolskemaer og på regler, men på ansvar og respekt. Liberal centrisme for et vokset Danmark.